anche qui. Look who are they in space. It is old.
white flag. That means one more lap to go. Jeg glemte at skulle sige, I husk at like den. Så hej, husk at trykke på subscriben, og så husk at trykke på klokken, så I ser, når jeg sætter en ny video op. Vi ses, gudjab.